Hej, jeg er Simon Okusun, ny mand i en OB, tror jeg. Hvordan føles det? Det føles dejligt. Jeg er glad for at være her, og rigtig glad for, at det kunne blive til en permanent aftale også, så jeg kan kalde OB mit hjem de næste par år. OB, det er en klub, du kun har set udefra, og du har mødt os en masse gange, og desværre har jeg scoret nogle mål. Den klub her, hvad er det for en? Det er jo en stor klub i dansk fodbold. Det er en klub, som, som hører til oppe i toppen af dansk fodbold, og en klub, som har en, en, en stærk hjemmebane faktisk et sted der har været rimelig forfærdeligt at spille for mig personligt i hvert fald sidste par. Men øh, men jeg glæder mig til at, at kalde det min hjemmebane. Og som fodboldspiller, hvad kan du da? Jamen jeg er selvfølgelig en, en fysisk spiller, en, øh, en spiller der kommer med noget power, noget energi og som øh, som fylder i både i modstanderens felt og og selvfølgelig også midt på banen og skulle jeg gerne skulle lave nogle kasser. Det OB hold du har set her i starten af sæsonen, det har været lidt anderledes udtryk end der har været tidligere. Hvordan føler du du passer ind på det? Jeg føler, at jeg passer godt ind. Altså, jeg, jeg kommer med med noget power, noget energi og, og noget fysik som sagt. Og, så jeg tror, at det, det bliver et godt match. Nu har vi en pokalkamp onsdag. Derudover så så der en landsholdspause. Er det egentlig ekstra ideelt at opstarte som ny? spiller der? Altså, det er jo en fordel, at uh, der er en landsholdspause, så jeg lige kan, kan komme ind og, og lære gutterne at kende og ligesom finde mig lidt til ret inden uh, jeg kommer i i superliga kamp. Og, så det er jo fedt, der også er så kamp allerede onsdag, så jeg forhåbentlig kan, kan komme ind og gøre mig gældende der. Så er sikkert taget for din fire år her i OB? Jeg håber, at vi vinder en masse kampe og, og byder os fast op i toppen af dansk fodbold.